og radiopejler, så vi får nogle nye korrektionskurver at rette os efter, eller i hvert fald få kontrolleret de gamle, at de stadigvæk passer. Og så går det til Norge, til Holmestrand, ind i bunden af Oslofjorden. Ja, det gør det. Vi skal op for at kalibrere vores videnskabelige ekkolod, som er fabrikeret i Norge, og de formodes at være bedst til at kalibrere dem deroppe. Et ekkolod, hvad bruger man egentlig det til? Ja, et ekkolod bruger man jo principielt til at se, hvor meget vand der er under kølen, men man kan bruge dem til mange andre formål, blandt andet til fiskesyning, og det bruger trawlerne til i udstrakt grad. Vi bruger det egentlig til samme formål, men det bliver behandlet videnskabeligt, så man kan få en idé om, hvor mange krill der er i havene omkring Sydpolen. Og krill, det er en form for krebsdyr, ikke? Ja, krill, det minder meget om rejer, ret små rejer, som hvalerne lever af, og der er masser af dem i havene omkring Sydpolen, blandt andet fordi der er ret få hvaler tilbage, beklageligvis. Og det understreger du? Jamen sanden. Ja. Rovdriften har I kunne mærke dernede, eller? Vi kan jo ikke sige, at vi mærker så meget til dem, men man læser jo ældre beretninger om skibe, der kom dernede, og dengang var der masser af hvaler, og i dag ser vi dem yderst sjældent, og det vil da kun være de første til at beklage, fordi det er virkelig et fantastisk syn at se de store dyr boltre sig i havet. Anders Sørensen, kunne du ikke over for os andre, som ikke har været på Sydpolen, måske fortælle lidt om, hvad er det egentlig, man oplever dernede? Du nævnte hvalerne. Ja, det er desværre ikke så meget, vi oplever hvalerne, men det er ganske imponerende, når vi ser dem en gang imellem kommer til overfladen og samtidig måske blive jagtet af spækhugger, så får de ekstra fart på. Men derudover er det jo især isbjergene, som vi bemærker. Det er jo, ja, det er et fantastisk syn. Det er et naturfænomen, det man ser der. Ja, det er det, men sandt. Man ser jo først nogle ganske få stykker små stumper, og de bliver fotograferet. Især jo alle de, som ikke har været dernede før. Og ja, efter nogle få dage, ja, så er de ikke så imponeret over dem mere, men der bliver flere og flere, og i visse områder findes de simpelthen i tusindvis, og det er et fantastisk imponerende syn. Så er der pingvinerne. Ja, det er der. De står, først så står de på nogle isflager her og der, og kigger interesseret på skibet og næsten hilser os velkommen igen fra sidste år. Jamen, er det sådan, når I lægger til iskanten, at de kan gå ind til dem, eller? Ja, det kan vi, men sanden, hvis vi går ned på, vi sætter en stige ned på fastisen, når vi har fået tøjet dertil, og hvis vi går hen til pingvinerne, ja, så flytter de sådan lidt uroligt på sig, men hvis man så står stille og så venter lidt, så er de så nysgerrige, så de kommer hen og kigger på os, og ja, de er meget nysgerrige. Det er de bestemt. Og ja, det vil man kalde tamme. De er absolut ikke bange for mennesker på nogen måde. Ja, vi ønsker jer en rigtig god tur derned, og kom godt hjem igen den 15. maj næste år. I dag, lørdag den 18. oktober, hvor vi sætter denne udsendelse, ja, der er I jo faktisk helt fremme ved kysten af Australien, ikke? Jo, der er kun nogle få dage, til vi er i havn i Fremantle og gør klar til at tage alle vores ekspeditionsmedlemmer ombord, tage helikopter ombord, tage videnskabelige udstyr ombord, og som noget af det vigtige, tage post og grøntsager ombord til de folk, som bor på stationen nede i Antarktika. Der er stor jubel, når vi kommer ned til stationen, og de får fat i postsækken og hører fra deres familier bekendte, som jo de ikke har set i 9-10 måneder. Og med disse ord, der lægger vi den første grammofonplade på i udsendelsen. Hvad skal vi høre? Lad os høre Joni Mitchell. See you sometime.